de ingen appetit, fru? Næh, det har jeg ikke. Det kniber mig egentlig med at se det overordnede formål, når hun ikke har set mig i 7-8 år. Men har du ikke selv lyst til at ses med hende? Nej. Nej, det har jeg ikke. Men lige så kredser du hele tiden om hende. Jamen det er fordi, du provokerer mig. Det, der skal gøre, at du får det bedre, det er ikke så meget det, vi gør ved dig. Det er noget med dig selv også. Ja. Hvis du kan finde den gejst, så er jeg så sikker på, at så er der rigtig mange gode dage tilbage sammen med din mand. Så kan man få et træ, og så ved jeg ikke, på træet eller et eller andet sted kommer sådan en plade. Hvad for nogle træer vil du godt lide? Egetræer, de bliver lidt store. Hvis du indkalder din datter til et møde, så skal du tænke på, at det skal ikke vare alt for længe. Nej. Okay. Det får jeg mig til. Ved du hvad, Kæppi? Jeg trænger så grusomt til en cigaret. Trænger du til en cigaret? Jeg har ikke fået noget i 100 år. Sikke dog. Tænk, jeg er så glad for at være her.